Han banker hernede. Fik et 2 år, der sagde han, det er min far. Jeg kunne hun da godt se, men han kunne ikke se det, så vi sagde, så det var lige den omvendte gang. Den stakkels kat, den fiser rundt. Jeg kan ikke finde ud af, hvor det skal være. Nej, den bliver helt hjernet. Ja, det var ikke lukket, klart. Nu må jeg vælte noget. Rolig nu. Nu går katten. Goddag, min lille ven. Hvad hedder du? Og hvad hedder du? Hvad hedder du? Åh, hvad hedder du? Ja, det var lidt bedre, hvis I fik sådan en gave sammen. Så det har vi lavet op på Grønland. Så her er der en til jer først, som vi skal se på. Den er altså til Karl og Albert og Julius, står der. Og Fra Isabella. julemanden. Er den Nej. ikke? Og så må I godt åbne den. Nej, I venter lige til julemanden er gået. Så, okay. Og lad os se, hvad vi mere har nede i sækken. Den kan jeg godt genkende. Den er til Isabella. Wow. Der var en til. Tak, julemand, siger du så. Det er mig. Ja, det er det vel. Til Karl, Albert og Julius fra julemanden. Den har mine nisser også lavet til jer. Værsgo. Jeg tager det. Hvad siger man så? Ja, det er godt. Ja, og jeg Skal I sige farvel til julemanden? Farvel, julemand. Farvel, Farvel, julemand. julemand. Farvel, julemand. Julius, skal du lukke døren? Nå, skal I lige have åbnet den så? Ej, en sød julemand. Jeg gætter, at det er min far, han griner af. I skal lige sætte jer her og åbne. Så filmer jeg imens. Hallo. Hey, hvad finder du? Wait, resort? Jeg kommer nu med min. Nej, hvor skal vi bare have det sjovt. Nej, nu kommer det kan være, det kan altså min som Julius. Deres alle sammen. Og hvad får Isabella? Controller, det er mandelgaven. Det er en controller. Albert, må jeg se? Er det en special Det er controller? mandelgaven. Ja. Til sport Nej, det er en gave til dig. Hvad? Det er en gave til dig. Man kan få. Ja, men mandelgaven var Som også den her. ellers så kan man ikke spille Det må sport. du ikke med sige. Bare det Det er må ny du ikke konsol på for nede. Nej, men det Der burde gør, ikke at være man det kan her. spille Der er så helt meget der. specielt. Lige meget. I har fået et nyt Wii, Julius. Ja. Som er noget, vi skal spille rigtig meget. I skal tage det med over til Jakob og Den mig.
Ej, vi havde sådan en glæde af det i sidste år. Nej, hvad er det? Nøj. Hvad er det? Akrylmaling. Ej, hvem har du fået det her? Julemanden? Så kan du male nogle malerier. Og jeg vidste ikke engang, det var fra julemanden. Nej, det var da en god idé, hva'? Og jeg vidste ikke, Så det kan man var fra male nogle flotte julemanden. billeder. Vidste ikke, det var fra julemanden. Julemanden har givet Om jer det 3 bliver langt fra Las Vegas. Med ham der Lars Hjortshøj der. Han vil hele tiden gerne klippes. Fordi når hun klipper ham, så kan hun se hendes pæber. Det her, ikke? Har du ikke set Det tror jeg, det? Det er så skægt. Rimelig